Hej alle sammen, og velkommen tilbage. I dag, der sidder jeg på noget startserver, og jeg vil simpelthen fortælle jer, at jeg har fået lavet en klub. Den er lige blevet lavet her for en time siden cirka, og det tog virkelig lang tid at få lavet et navn til den. Lige nu der er der ikke lige det største ting i den, der er ikke så mange med, der er ikke så meget herinde, og der er ikke så meget sådan i hvad vi skal lave, eller noget herinde. Men hvis I gerne vil være med, så kan I skrive i kommentarerne, eller kom til det på min TikTok, Misa Forever. Der er også link i beskrivelsen, hvor der I kan se og skrive ind, om I vil være med. Og selvfølgelig der er plads til alle, og alle må være med, og det er så dejligt. Så ja, jeg håber selvfølgelig, I vil være med, og I vil smide et like og subscribe til min YouTube-kanal. Og det var bare en rigtig hurtig video, men jeg vil bare fortælle, at jeg har fået lavet en klub, så jeg håber, I gider være med. Tak fordi I så med. Like, subscribe og følg med TikTok, Misa Forever. Så yes, hej.